Vi gjorde det! Det gjorde vi! Ja, vi synes bare lige, vi vil sende en lille besked. Altså en lille besked, fordi nu er vi blevet færdige. Vi er lige kommet op på vores omklædningsrum, og vi har lige nu været færdige med at lave første liveshow af Vild Med Dans. Ja. Det var godt nok nervepigerne. Var det det? Gud, hvor var det slemt. Du var... I starten. Ja. Åh, godt nok nervøs. Det kunne man godt mærke på de første trin, ikke også? Jo. Nej, det synes jeg faktisk ikke, man kunne mærke så meget. Synes du ikke? Nej, det synes jeg. Men jeg kunne godt mærke det bag. Jeg kunne se det på dig bagefter. Da vi var, også da vi snakkede med Andrea, kunne jeg mærke på dig, at du var helt... Ja. Knep en lille tårer. Det er også i orden. Det er helt i orden. Det er så godt. Og jeg er så stolt over dig. Altså, det var så super flot. Det er bare det, jeg hører. Du har været en rigtig, rigtig god træner. Nej, det. Det synes jeg. Vi kunne lige gå i gang. Nu bliver jeg bare hård og dum og grim og... Skælder ud. Jeg vil jo gerne gøre dig stolt, for nu har vi trænet så hårdt i så lang tid. Dejligt at komme i gang, men det er også hårdt. Jeg synes, det er rigtig, rigtig hårdt. Ja. Men vi vil bare... pres. Men jeg er faktisk glad for, at vi var nogle af de første, der var på. Fordi... Var det det? Nå, ja, det det synes ikke... jeg. Synes, det er forskelligt, hvad nogle personer har det. Jo. Jamen, jeg synes, det var meget rart, fordi ellers... Altså, jeg vil slet ikke kunne vente så længe, tror jeg, med at komme på. Det var rart sådan lige at komme på og få det overstået på en god måde selvfølgelig. Ja. Men også at kunne få lov til at bare sidde og nyde de andre og se, hvordan de klarer sig hjem på de andre. Ikke? Mm. Ja, for det er dejligt hold. Det er dejligt hold, vi er på. Ja. Det er søde, skønne mennesker alle sammen. Altså, kæmpe karisma. Og alle gjorde det så godt i dag. Ja, det synes jeg, alle gjorde det så flot. Så det var en god første liveshow, vi havde. Ja, det var dejligt. Fedt. Nu skal vi hjem og pleje vores forstrækninger og vores... Ja, vi har begge fået lidt forstrækninger, og vi skal lige ud og have en lille sejrsdrink. Ja. Vi skal lige have lov til at nyde, at man har gjort det godt. Mm. Ikke også? Det synes jeg. Så. Og jeg synes, at lige inden vi siger helt farvel, I skal have lov til at se vores omklædningsrum. Ja. Og I skal have lov til at se min kjole også. Ja. Min kjole, den er så... Til jer, der er ikke noget at se. Hov. Til jer, der er ikke noget at se liveshowet. Og vi skal også se Michael. Kjole. Ja, det jeg er ikke værd at se på. Jo. Så. Prøv at se her. Så fantastisk. Prøv at se en kjole. Og den er så svær at danse i, fordi den er så kæmpestor. Den fylder der så meget. Så meget stof. Men Michael, han er jo prof, så han klarer sig. Yes, lige præcis. Og hvad har vi, Mads Vad? Hej! Hej, Mads Vad! Sig goddag! Har lige så nemt. Dem deler vi, altså ligesom omklædningsrummet med. Det er vores seje hold her. Yeah! Lotte, Mads Vad! Det er de unge. Yeah! Det er unge. Unge omklædningsrum. Alene ind i et rum. Og vi kommer så ind for at hente en mobiltelefon. Det er helt tilfældigt. Kontakt ind med Bjørn Kuhlmann. Det er jo så lav. Han har været med lidt før. Ja, ikke min Günther. I spiller Günther, men der er Big Günther. Nej, så stopper vi. Vi har nemt pull, kan kænsen. Ja, vi stopper. And break.